Kan I se, at de lige så når I er nede i skolen, de gider heller ikke lege med dem alle sammen. Jeg har taget to videoer. Inden for heste, der er der også nogen, der er bedre kammerater end andre. Ja, det er der. Der er også inden for heste en, der bestemmer. Nå, for se, vi ikke tager det. Jeg ved ikke, hvem der bestemmer. Er her.